Hvem skal jeg gå efter på? Hvis det bliver ham der. Kom. Der, fire. One player. Han headshottede mig. Han headshottede mig. Headshot. Lad os se, hvor mange jeg har til. Ja. Kedeligt. Games. Lad os se, hvad vi kan spille. Vi kan spille... Hvad skal vi spille? Speedrun 4. Det gør vi. Vi spiller Speedrun 4. Bare hvis vi kunne like. Det kunne vi ikke. Vi kan ikke like. Og Valdemar, blev sød ikke også slet den her. Hvis du gør det, altså jeg har brugt mega lang tid på at sætte den der telefonen frem. Okay. Hvis den gerne gider komme frem. Man ser tåbelig ud i starten. Men det hedder Speedrun 4, fordi det er speedrun. Og det her er alt for lidt. Uhui. Ej, hvor er det her bare svært. Aha. What? Okay. Ups. Den tæller vi ikke. Man så det ikke. Okay, det der, det så I ikke. Nu har I set. Nu er det der, hvor I ser. Det er svært. Nå ja, ups. Prøv at se, hvor mange kort jeg har. Det er alle de baner, man har været igennem. Det var der. Det der her var ude af træning. Det var ikke alt, de så. I hørte også det der knæk. Nu klarer vi den. Puha. Der er robotten. Prøv at se. Nej, vi går ud af det her også. Jeg kan godt lide level 28. Det der, det er kræfter, men så er hat af det. Der skal vi spille. Vi kan spille Pokémon Fighters. I Pokémon Fighters har jeg Hooper. Og hvis der ikke er nogen, der kender ham, så vil jeg vise jer ham. Nej, ikke nu igen. Undskyld. Ja, okay. Den har optaget 17 minutter. Undskyld, fordi det ser så tåget ud. Ja, så er det. Ja, så. Nu så er det bedre. Load data.
Nu loader den mine data. Lad os se. Charizard eller Charmander, den er i level 100. Lad os prøve den. Og se, hvor god den kan være. Ja, jeg kan allerede udvikle den. Wow, nu er jeg stor. Hej Sebastian. Hej Cecilie. Prøv at se, nu er den endnu større. Done. Hvad er det, du spiller? Cecilie, jeg optager en video, hvor du gerne stoppe med at afbryde. Og den kommer altså ud på YouTube. Og Valdemar, selvom jeg sagde, at hvis min lille søster kom ind og sagde et eller andet hele tiden. Bare være sød stadigvæk, ikke? Og slet den. Undskyld. Der er en anden Charizard. Kæmpe scary face. Ja, død. Overkill. Kill. Og jeg ved. Okay, Joachim. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg skal træne. Og som I kan se her nu. Hooper. Det her, det er Hooper. Det siger, stop med at lave sådan en kommentar i baggrunden. Her er Hooper, og jeg kan udvikle ham til Hooper eller nu. Badam! Så han kan bruge det her. Og se, det ligner et sejt angreb, men det er det ikke. Det er teleportering. Eller kan Hoopering. Og så har jeg Confused Away. Hey, du er altså ikke Hooper. Det er mig, der er Hooper. Så skrev han, det var mig, der var Hooper. Men kan man udvikle Hooper mere? Af hvad for noget har Hooper en mega udvikling? Hooper. Nå. Den har formen til at skifte tilbage til Hooper. Nu er jeg Hooper. Hooper. Use. Teleport. Nej. Okay. Og det sjoveste ved det er, hvis man går hen på den her, så står der, hvis jeg kan finde det. Science. Get done key on. Ups. Get done. Papyrus, så skal man have Joachim. Og her, der har jeg en shiny, en shiny Charmander. Shiny Weedle. Hvis vi skal have den ja, okay. Vent. Nej, det er lige meget. Vi går ud af det her. Selvom der er mange Pokémoner. Be the best. Nej. Vi skal party chat. Nej. Get gratis. Mus. Ja, get now. Det er gratis. Hvad vil
hvis jeg går home. Jeg kan se en de der spiller, men det der kunne jeg godt spille og fange nogle Pokémoner. Nu skal vi se, hvor pro jeg er til at fange Pokémon. Og så sige stop med at lave kommentarer. Vi skal være på Team Blå. Fordi blå det er bedst. Det er også den farve, der er blevet valgt mest i Pokémon. I selve Pokémon. Så kan vi fange nogle Pokémoner. Jeg drager ud på livets vej. Og leder overalt. Bam, bam, badam. Den og det. Den skal vi fange. Bam, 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 badam, bam, badam, badam, bam. Og så klikker vi på den. Klik. Se. Så er det godt nok svært at fange den. Nej, den er ej. Lad os håbe på, at jeg fanger den. Jeg fangede den. Yeah. Der er poison og græs. Vi skal gå herned og fange nogle Pokémoner. Sidste gang jeg var dernede, fangede jeg en Snorlax. Alle Pokémon. Hvor er alle Pokémoner hernede blevet af? Så tager vi den her vej i stedet. Jeg har helt glemt at få en Pokémon efter mig. Lad os prøve at se, hvad for en jeg vil have. Jeg kan vælge den her. Og jeg kan vælge... Ja. Nej, jeg kan faktisk også vælge den her. Sommeren Pokémon. Bam. Nu har jeg den efter mig. Og den sej. Og her er Diglett. Vær så på at... Nej, kom. Ja, okay. Ja, jeg kom desværre til at hoppe herop. Jeg ved, hvor mange Pokémon der er oppe på overfladen. Hvordan... Hvad hedder den nu? Den hedder i hvert fald ikke Gengar. Det var den anden. Den hed... Jinx.